Godt. Velkommen til. Det er dejligt at se så mange mennesker her i vores ydmyge lokaler. Vi er glade for, at der er så mange, der synes, det er spændende at komme og høre om digital brandaktivering, som vi skal prøve at underholde jer med den næste lille times tid. Og inden vi kommer for godt i gang, så hedder jeg Christoffer. Jeg arbejder som digital forretningsudvikler her i Kauna i Aarhus. Jeg hedder Charlotte, og jeg arbejder som digital content producer også her i Aarhus. Og vi vil gerne prøve at komme med et bud på, hvorfor det er, vi synes, at digital brandaktivering er en af måderne at gå fra at lave sådan mere traditionelle, passive kampagner, det er sådan lidt sat på spidsen, til at lave nogle digitale aktiviteter, som engagerer forbrugerne noget mere. Den her morgenbriefing kommer nok til at være en lille smule anderledes end mange af de andre, vi tidligere har haft, hvis der er nogen af jer, der har været til det, til tidligere briefinger. Fordi vi kommer til at have lidt mere fokus på nogle eksempler, nogle kreative eksekveringer, som vi synes er spændende, men det skal vi nok komme tilbage til. Inden vi kommer for godt i gang, så vil vi jo altid gerne blive klogere. Det er jo en del af vores DNA her på stedet, så I har alle sammen fået sådan en lille evalueringsslip, som I meget gerne vil udfylde, og hvis I har lyst til det, så kan I også krydse af i den boks, der hedder, at I kan vinde et oplæg. Og det, I kan vælge imellem, det er enten det oplæg, I hører i dag, hvis I synes, det er spændende at få ud i jeres virksomhed og få gentaget derude, eller også kan I gå ind på krevner.dk og finde listen over tidligere morgenbriefinger, som vi har holdt, og så kan I få et skræddersyet oplæg baseret på de her tidligere briefinger ude hos jer. Så det må I meget gerne udfylde. Og så har jeg også lovet vores videomand, der står nede bag ved at sige, at det her det bliver filmet i dag. Det plejer det ikke at gøre i år, det gør det i dag. Det betyder, at hvis der er nogen, der har lyst til at stille spørgsmål, det må man meget gerne, men så skal I bare være indforstået med, så kommer det altså med på videoen, og det håber vi, det er okay. Godt. Jeg tror ikke, der er flere ting. I må meget gerne spørge undervejs, hvis der er noget. Det, vi skal snakke om i dag, det er først og fremmest lidt om, hvad det er, brandaktivering i virkeligheden er. Det er sådan lidt et moderne begreb, lidt et spøjs begreb, som vi har prøvet at sætte nogle ord på, hvad det er, vi mener med brandaktivering, og ikke mindst digital brandaktivering. Så har vi prøvet at frame, hvordan det er, vi arbejder med digital brandaktivering her hos Kauna, og stillet en model op for, hvad for nogle steps det er, man skal igennem, hvis man vil gå fra at have en position, som man ønsker at cementere, til rent faktisk at lave nogle kampagner, der engagerer ens forbrugere. Hovedvægten af i dag kommer til at være på de her eksempler. Vi har 6 forskellige eksempler, som vi kommer til at gå igennem. Det er ikke cases. Cases er sådan lidt mere dybdebrugende, så det er nogle eksempler, hvor vi prøver at highlighte forskellige brancher, forskellige typer af virksomheder, og hvordan de har brugt nogle forskellige digitale virkemidler til at aktivere deres brand, og til at engagere og komme i tættere forbindelse med deres kunder. Og så slutter vi selvfølgelig af med at prøve at komme med nogle overordnede råd og anbefalinger i forhold til vejen frem. Når vi nu er her, og når I nu er her, så er det fordi, at brandaktivering jo, synes vi i hvert fald her på stedet, er et område, som er ret interessant og ret meget i udvikling. Og vi har selvfølgelig prøvet at tænke lidt over, hvorfor det er sådan. Og vi skal i virkeligheden 60 år tilbage i tiden. Vi skal tilbage til 54. Det er ikke så tit, at vi kommer der helt der tilbage til, men det gør vi i dag. Peter Drucker, han er jo sådan en af management-konsulenternes store skikkelser. Det er måske mange, der mener, at det er ham, der ligesom har grundlagt den moderne måde at drive virksomhed på. Han havde sådan en saying, der hed, at det ultimative formål med at drive virksomhed, det var at skabe forbrugere. Og hvis man skabte forbrugere, så skabte man omsætning, og så skabte man ligesom en position i markedet. Og det er ikke fordi, vi er uenige i, at det er vigtigt for enhver virksomhed at skabe forbrugere og skabe omsætning. Det er selvfølgelig stadigvæk ligesom et goal. Vores pointe i dag, vores tilgang i dag, det er, at når vi snakker om marketing og branding, så er det her en sandhed, som vi nok skal nuancere en lille smule og modificere en lille smule. Og det vil vi gerne lige prøve at sætte lidt billeder og ord på, hvorfor det er, vi mener, det er sådan. Fordi, sådan som vi ser det, så har verden forandret sig ret meget de sidste 60 år. Det har I nok også opdaget, at der er sket meget. Først og fremmest, så er der den her teknologiudvikling, som gør, at uanset hvad man arbejder med, uanset om man er et FMCG-brand, eller en B2B-virksomhed, eller en offentlig institution, så er der sket en magtforskydning. Så de kunder, som vi arbejder med, de kunder, som vi sælger til, de interessenter, som vi gerne vil engagere os med, de har taget alle de her teknologier til sig. De er blevet meget mere empowered, med sådan et godt dansk ord, ikke? At de har taget kontrollen over købsbeslutningen. De ved præcis, hvad for nogle brands, de synes, der er interessante. De ved typisk også, hvad for nogle produkter, de synes, der er interessante. De ved typisk også, hvad for nogle specifikationer, de synes, der er interessante. Så man kan sige, den traditionelle tanke om, at vi skal bare skabe nogle forbrugere, vi skal bare skabe noget kendskab til vores brand, så kommer forbrugerne af sig selv. Den holder ikke længere i den her virkelighed, hvor kunderne ligesom er så magtfulde, som de er blevet i dag. Det var også en af pointerne for et år siden, da en Stanford-professor skrev en bog, der hed Absolute Value, hvor han sagde det her med, at brands er i virkeligheden mindre vigtige i dag, fordi netop forbrugerne kan vurdere produkternes kvalitet på baggrund af det her væld af informationer, der ligger derude. De kan læse ekspertvurderinger, de kan læse reviews, de kan gå på social media og snakke med deres venner og bekendte, og i virkeligheden få et meget mere nuanceret billede
både af produkterne, men selvfølgelig også af de brands, som producerer de her produkter. Så det her er sådan den ene del af den udvikling, der er sket rundt omkring i verden, at brandsene har en anden rolle. Vi siger ikke, at branding og brands ikke er relevant længere. De har bare ikke den rolle, som de havde tidligere. Den anden pointe, og den anden makrofaktor, som der er sket rundt omkring i verden, som nok også berører mange af jer og jeres produkter, det er, at det er sindssygt svært i dag at differentiere sig på det kerneprodukt. Fra Drucker i 54 sagde det her, så var det i mange år muligt at skabe et produkt, som var ret unikt. Man kunne tage nogle nye teknologier til sig, eller optimere sin logistikkæde, eller nå først ud på et nyt marked. I den her globaliserede verden, som vi alle lever i, så er det sindssygt svært at differentiere sig på kerneproduktet. Og det er sådan set, uanset om du laver papirklips, eller stole, eller toiletsæder, eller du laver vindmøller. Selv sådan et super højteknologisk produkt som en vindmølle, som jo kræver tusindvis af R&D-timer og koster mange, mange millioner, der er det sindssygt svært for sådan nogen som Vestas at differentiere sig. Det her det er en Vestas-turbine, og en tysk turbine, og en kinesisk turbine. Og det, de også kan se, selv i sådan et high-tech-produkt som det her, det er, at det er sindssygt svært at skille sig ud og vinde nye kunder udelukkende på produktet. Så i den her verden, hvor brandet har en anden rolle, og hvor det er sværere at skille sig ud på at have et godt produkt, så mener vi i virkeligheden ikke, det handler så meget om at skabe forbrugere, så handler det mere om at engagere forbrugerne. Fordi forbrugerne, de skal nok lære jeres brand at kende, de skal nok lære jeres produkter at kende. Så det, der er brandets rolle i dag, det er i høj grad det her med at skabe engagement og aktivere forbrugerne. Og det er derfor, vi synes, at det er rigtig spændende at tale om brandaktivering i dag. Vi kommer ikke til at fokusere så meget på forretningsværdien i det i dag, men forhåbentlig er I alle sammen også godt klar over, at branding har en forretningsmæssig impact. Vi har lige en enkelt undersøgelse, som vi ikke kan lade være med at referere til, og det er en ny undersøgelse fra Forrester, som viser, at af 500 af de største amerikanske virksomheder, så udgør 30% af deres sådan, samlede markedsværdi, det kan faktisk henføres til brandet og alle de her sådan, uangribelige faktorer, der vedrører brandet. Så det er ligesom meget for at sige, at når vi arbejder med branding og brandaktivering, og det at få forbrugere til at engagere sig med jeres brand, så er der altså en sindssygt god bundlinje i det rigtig, rigtig tit. Det håber vi alle er med på den præmis. Yes, nu hvor Christoffer han ligesom har sat scenen og fortalt lidt om, hvorfor vi er her i dag, og hvorfor det er spændende at snakke om det her, så vil vi godt lige tage et skridt tilbage og snakke lidt om, hvad er brandaktivering så? Og ligesom præsentere, hvordan vi forstår emnet. Fordi der er tusindvis af forskellige definitioner, når man søger omkring, og alle bureauer har deres forståelse for, hvordan de ligesom arbejder med brandaktivering. Så vi vil lige starte med at, ligesom at opsætte vores egen lille definition. Vi forstår brandaktivering som det, at skabe oplevelser og services, der opfylder et behov hos forbrugerne og opfordrer til en eller anden form for aktiv involvering. Mm. Og den involvering kan selvfølgelig tage mange forskellige former. Det kan være, at man går ned og køber et produkt eller en service. Det kan være, at man anbefaler det til en ven eller en kollega. Og det kan også være, at man måske prøver eller tester et produkt. Når man arbejder med... Kan du sige noget? Nej. Når man arbejder med brandaktivering, så kan man godt stille sig et spørgsmål, hvordan relaterer det sig så til branding, og hvad er forskellen på branding og brandaktivering? Så vi vil godt lige snakke lidt om branding generelt også. Så når man arbejder med et brand, så er det helt essentielt, at brandet har en DNA, at det har en kerne, som det består af, og at man har en position, man gerne vil opnå med sit brand. Den position den skal selvfølgelig ses i forhold til, hvor det befinder sig på markedet, og hvordan det forholder sig til de andre konkurrenter, der er, og også hvordan det forholder sig til forbrugerne. Så overfor brandet, der har vi sat forbrugerne, og igen, når man arbejder med brand, jamen, så er det vigtigt i forhold til forbrugerne, det er selvfølgelig at kende dem og vide, hvad er det for nogle behov, de har. Hvad er det for nogle ambitioner, de har? Hvordan kan vi gå ind og opfylde det her behov? Hvis de ikke har et behov, jamen, så måske gå ind og skabe et behov for det, som man ligesom, tilbyder. Der hvor de to ting mødes, hvor brandet, den position, de har, den ligesom, stemmer overens med det, som forbrugerne de efterspørger, det er selvfølgelig her, hvor der er rigtig, rigtig stor værdi i at arbejde med branding. Og når vi snakker brandaktivering, så er det også i det her lille sweet spot herinde i midten, at man skal forsøge at ramme, fordi at når man kan tilbyde noget, som er reelt bliver efterspurgt, og som også er autentisk og relevant i forhold til det brand, man er, så er det selvfølgelig der, at det giver mening at aktivere brandet, og der kan være noget værdi i det. Når nu I har tilmeldt jer en morgenbriefing om digital brandaktivering, så har I garanteret haft nogle forestillinger om, hvad det var, vi skulle snakke om, inden I kom i dag. Og jeg tror, mange af de metoder, som mange de forbinder og tænker på med det samme, når man hører brandaktivering, det er sådan noget som det, vi har listet her. Sponsorater, events, også promotions ude i butikkerne. Og for 50 år siden var det
måske også mindre af det, var det måske nogle af de metoder, som, som man især vil fremhæve, og det er egentlig ikke, fordi vi vil sige, jamen, at de her de ikke er værdifulde længere, fordi det kan de helt sikkert være. Men hvis vi nu lige går tilbage til den definition, vi lige har opstillet, og igen tænker på, at vi forstår brandaktivering, som arbejder med at skabe, eller at aktivere forbrugerne og skabe en længerevarende relation, så kan man godt stille spørgsmålstegn ved, hvorvidt det, at man går ud i en butik, supermarked og smager på en Oreo, at det skaber en længerevarende relation. Det kan godt være, at det skaber en værdi nu og her for forbrugeren, fordi man lige får stillet den lille sult, og man lærer produktet at kende, men det er ikke noget, der er sådan, den er brugbund for en længere relation. Og det samme, hvis Bauhaus de, ligesom står som afsender på, eller afholder en eller anden gratis koncert. Jo, du indgår også i en relation med brandet, men det er igen ikke noget, der ligesom danner brugbund for et længerevarende forhold. Derfor, og egentlig også, det er en ting, men noget helt andet er, i og med, at vi har det her digitale fokus, det er fordi, at forbruget, vores medieforbrug, har flyttet sig over til de digitale platforme. Der kan man sige, det kan også godt være, og det er jo ikke fordi, vi vil sige, at sponsorater, det er en uddyngende ting, det er det ikke. Altså, de store brands bliver ved med at sponsorere de store fodboldhold, fordi det er der nogle gange værdi i. Men det giver også bare rigtig god mening også at tænke i nogle andre platforme, fordi det er der, vi bruger rigtig meget af vores tid. Så vi vil egentlig gerne i dag primært have fokus på nogle lidt mere digitale aktiveringsmuligheder. Nogle af dem, vi blandt andet har listet her, og det er jo ikke, fordi de er udelukkende digitale. Man kan sige, co-branding, jamen, det kan også, det behøver ikke ske digitalt, det kan også være offline. Content marketing, det at gøre brug af brandambassadører og gøre brug af influencer marketing, mobile apps og alle mulige andre nye teknologier. Vi vil egentlig ikke gå i dybden med dem her, fordi man kan sige, de kan hver for sig være et emne for en hel morgenbriefing i sig selv. Altså vi kunne godt bruge en time på at snakke om content marketing, det vil vi ikke gøre her. Men vi har lige listet dem, fordi det er nogle af de metoder og nogle af de redskaber, som nogle af de eksempler, som vi vil gå i dybden med, de gør brug af. Så der kommer vi ligesom tilbage til dem. Inden vi egentlig kommer sådan til kernen af præsentationen i dag, hvor vi gerne vil vise, hvordan man kan arbejde med det her, så vil vi gerne lige hurtigt snakke om, hvorfor man så skal arbejde med brandaktivering. En af de grundlæggende ting, som vi også allerede har været lidt inde på, det er det her med jamen, brandaktivering. Hvis det er gjort rigtigt, så kan det være en måde, hvor man ligesom får stået brandets position fast og får demonstreret over brugeren, hvad det er, man står for og hvad det er, man kan. Jeg tror også alle sammen, vi kan blive enige om, at der er rigtig, rigtig mange brands, der kæmper om vores opmærksomhed, og vi bliver udsat for en million indtryk, brandbudskaber og reklamer i løbet af en dag. Og derfor, hvis man får aktiveret brandet rigtigt, så kan det også være en måde, man skiller sig ud og får skåret igennem larmen. Det kan også være med til at skabe relevans og mening for forbrugeren, hvis brandet bliver aktiveret på den rigtige måde. Kommer lidt forlængelse af, det engagerer forbrugeren, og igen, i bedste fald, så kan det også være grundsten for en længere relation mellem forbruger og brand. Yes. Nu vil vi som sagt gerne prøve lige at fortælle jer lidt om, hvordan det er, vi arbejder med brandaktivering og digital brandaktivering her hos os. Vi har sådan et ret simpelt framework i virkeligheden med 6 steps fra brandpositionering til indsigter, til behov, til koncept, eksekvering og promovering. Vi kommer til at gå igennem de her 6 steps skridt for skridt og sætte lidt ekstra ord på. Modellen her er i virkeligheden ret simpel og ret generisk, men den måde, vi bruger det på i dag, det er, at de 6 eksempler, vi kommer til at vise lidt senere, kommer vi til at referere tilbage til den her model og sige, hvor er det så, vi synes, at en given virksomhed har gjort det særlig godt eller har aktiveret deres brand på en særlig god måde. I den her lille introduktionsgennemgang, så er det nogle gange nemmere at tale om en model her, hvis vi har et eksempel. Så vi har taget sådan et af de allermest sådan notoriske, kendte eksempler fra brandaktivering, og vi har taget et eksempel fra en virksomhed og et brand, som er meget, meget stort. Vi skal nok komme ned på jorden igen, når vi kommer med vores eksempler. Der er altså masser af lokale eksempler og skandinaviske eksempler og mindre eksempler, men for formålets skyld, så har vi lige prøvet at eksemplificere den her model med Nike og deres arbejde med Nike Plus, som jo nok er sådan en af de store kendte eksempler inden for brandaktivering. Og Nike, de har jo den her satsning med at sige, at vi vil gerne være en digital løbemarker eller træningsmarker, så de har udviklet en række digitale tjenester, som går i forlængelse af de produkter og det træningsudstyr, som de ellers laver. Så på den måde har de ligesom aktiveret hele deres brandposition. Det skal vi lige prøve at eksemplificere med, når vi nu går igennem den her model. Udgangspunktet for den her metode, den her vej til brandaktivering, det er selvfølgelig at have en fuldstændig klar, entydig forståelse af, hvad det er for en brandposition, man ønsker at enten opnå eller at cementere ved hjælp af den her aktivering.
Og brandpositionering er jo mange ting, og vi kunne jo virkelig have en hel morgenbriefing, hvor vi udelukkende talede om brandpositionering. Vi går ud fra, at eftersom I alle sammen er her, så har I sådan nogenlunde idé om, hvad for en position I jeres eget brand har, og hvad for en position I gerne vil opnå eventuelt. For Nike, så er det jo ret oplagt, at deres position, det er det her med at sige, at vi gerne hjælpe folk til at yde bedre, eller motionere mere, eller få en højere livskvalitet i virkeligheden. Og det er jo også noget af det, der går helt tilbage til deres tagline, just do it, ikke? Altså det er nærmest sjælen af den position, som de har taget i sportsbranchen. Så det er selvfølgelig udgangspunktet at have en klar, entydig og gerne en unik position. Det næste step i den her model handler om at få nogle indsigter. Det handler om at finde ud af, hvis det er den her position, vi gerne vil have, hvad er så den anden del af cirklen, som Charlotte viste? Hvad er det så for et marked, vi agerer i? Hvordan er det så, vores konkurrenter agerer? Hvad er det for nogle tilbud, og hvad er det for nogle services, de stiller til rådighed? Og ikke mindst, hvad er det, vores kunder rent faktisk er interesseret i? Der, hvor det digitale kommer ind i det her billede, det er selvfølgelig fordi, at nogle af de metoder, som vi gerne vil have med i sådan en undersøgelse, i sådan nogle indsigtsfaser her, det er typisk sådan noget som social listening, altså vi går ind og monitorerer forskellige sociale medier for at se, hvad er det rent faktisk for nogle emner eller temaer, som trender på Instagram eller Facebook, og i virkeligheden så bruge det som en måde at få en indsigt i målgruppen på. Det kan selvfølgelig ikke stå alene, det skal selvfølgelig også suppleres med sådan klassiske surveys og interviews osv. Og noget af det, vi også synes, der er ret interessant sådan ud fra et digitalt perspektiv, det er at lave sådan nogle søgeordsanalyser og sige, hvad er det for nogle ord, der trender på Google. Det kan lyde ret banalt, og det er det i virkeligheden også, men det er en ret god måde at få en ekstra dimension på den adfærd, som ens målgruppe i virkeligheden har, og som man skal forsøge at tage ind i. Og de her indsigter, de er selvfølgelig ikke så meget værd i sig selv. I et brandaktiveringsperspektiv, så er de selvfølgelig først rigtig interessante, når vi får vekslet indsigterne til at rumme nogle konkrete behov. Altså, hvad er det? Hvad er det for nogle drømme? Hvad er det for nogle visioner? Hvad er det for nogle behov, som ens kunder eller potentielle kunder rent faktisk har? Fordi så er vi tilbage til den her model, som Charlotte præsenterede, hvis vi kan få indsnævret nogle behov, nogle uopfyldte behov, nogle drømme hos vores kunder, så er det et rigtig godt sted at starte den her mere kreative konceptudvikling, den her aktiveringsudvikling, som vi skal komme ind på. For Nikes vedkommende så er indsigterne og behovene selvfølgelig, at folk motionerer ikke nær så meget, som de gerne vil. Der er ligesom et gap mellem den motion, man gerne vil yde, og så det, man rent faktisk gør. Så behovet, det er ligesom, at jeg som forbruger kan få tydeliggjort, hvad for en effekt har det på mig, hvis jeg træner. Kan man gøre det til en konkurrence? Kan jeg måle mig med, hvor meget jeg løber i forhold til Charlotte? Og alle de her ting, som vi ligesom godt kender, og som vi ved, at Nike ligesom har sat sig på den her position, at det er dem, der hjælper mig til at blive en bedre sportsudøver. Yes, og når man så har fået afdækket, eller fået gjort op, hvad det er for en position, man gerne vil opnå, og man har fået afdækket, hvad det er for nogle behov, forbrugerne har, og hvad det er for nogle indsigter, man ligesom har behov for, så skal man komme på et koncept, som kan bygge på det. Konceptet, det handler egentlig om at synliggøre, hvor er det igen, at vores brand, det skaber noget værdi for forbrugeren eller for kunden. Og det skal så selvfølgelig eksekveres bagefter. Men hvis vi lige tager igen eksemplet med Nike, så kan man sige, at konceptet med Nike Plus, det er igen, at de har en indsigt, der hedder, jamen, at man har brug for, man har nogle gode ambitioner, man vil alle sammen gerne dyrke en masse motion, men vi har brug for en eller anden hjælper, der kan holde os op på de her ambitioner, og som kan synliggøre, hvor vigtigt det er at skabe motion, og hvordan jeg gør fremgang. Så konceptet bliver på en eller anden måde igen, at Nike Plus skal være til din træningskammerat, som ligesom holder lidt i ørerne med, at nu skal du afsted, og nu har du løbet så meget. Når konceptet det så ligesom er på plads, så skal det selvfølgelig eksekveres. Og der er det jo rigtig vigtigt, at man tager højde for konteksten og for timingen. Altså konteksten, igen, konkurrenter, hvad gør de, og hvad er det for en brugssituation, forbrugerne står i, når de har brug for det her. Og så man så ligesom tager udgangspunkt i det, når man kommer på den rette eksekvering. Man kan sige, at timing er også super vigtigt, og lige netop med Nike er det nok et ret godt eksempel på, hvor meget timing kan betyde, fordi det er selvfølgelig super godt eksekveret, det her Nike Plus, men en af de ting, som har gjort det, at det var en super stor succes, det er også, at Nike var de første til at gøre det. Det gør alt andet lige også en forskel. Det sidste skridt i modellen her inden julet, det bliver fuldendt, det er promovering. Man kan sige, uanset om man er en lille bitte producent op nordpå, der producerer papirklips, eller om man er Nike, som har kæmpe budget i ryggen, så er alt det her ikke noget værd, hvis ikke man når ud til de mennesker, som man gerne vil snakke med. Så det kan betale sig at investere i at opnå noget reach, og det igen afhænger selvfølgelig af, hvem det er, man skal nå, hvilke platform man ligesom skal sætte ind på. Man kan sige, i Nikes tilfælde, jamen, der har de jo budgettet til at smide penge i
i alle former for platformer, så det er jo virkelig noget, der er blevet promoveret massivt det her, men det kan også være en anden aktivering af de relevante kunder og sats på social. Altså det afhænger af, hvem man er og hvor man er. Men vi har lavet det som cirkulær model, så hvis man kan sige, hvis alle de her skridt, de ligesom er gået igennem, og de er veludført, så skulle det gerne føre til, at man ligesom lander på den brand position, som man ligesom havde sat sig for. Og det kan godt være, at I sidder og tænker nu, at det var da en vældig fin model, og det lyder også meget godt alt sammen, men hvordan fungerer det i praksis, og hvordan kan vi selv arbejde med det? Vi vil ikke snakke så meget mere teori. Vi vil gerne vise nogle eksempler, som forhåbentlig kan synliggøre, hvordan man kan gøre det, og hvor I forhåbentlig også kan tage nogle ting, og så tænke, jamen, det kunne jeg måske også i en eller anden udstrækning bruge i min virksomhed. Yes, og vi har som sagt 6 forskellige eksempler, og vi har prøvet at komme lidt langt omkring fra store globale brands, og det er klart, at dem har vi taget med, fordi de ligesom er dem, der har budgetterne og potentialerne til at gøre noget virkelig, virkelig massivt, men vi har også nogle cases med, som er lidt mere lokale og måske for mindre budgetter har skabt en ret stor effekt. Den store disclaimer er, at vi også selv har haft en finger med i spillet i 2 af de 6 cases, som vi kommer til at gå omkring. Vi skal nok lige sige til, sådan at der er fuldstændig transparens, når vi kommer dertil. Vi starter et sted, som jo i virkeligheden berører os alle sammen. Vi starter med energi og miljø, fordi det er jo sådan et svært emne. På den ene side så er det jo noget af det, der berører os alle sammen. Vi ved alle sammen godt, at vi skal skære ned på udledningen af CO2 og køre mindre i bil og tænke mere på miljøet, hvis vi skal have en planet om 200 år. Og det er sådan en politisk agenda, som jo også fylder rigtig meget. Så det er sådan den ene side af sagen. Den anden side af sagen, det er, at vi som forbrugere i virkeligheden overhovedet ikke interesserer os for, hvor meget energi vi bruger. Energi og valg af energiselskab er måske noget af det mest lave interesse, der overhovedet findes. Og det har det svenske energiselskab E.ON også godt erkendt. Så hvad gør man, hvis man har et produkt, som der ikke nogen interesserer sig for? Energi, det er måske noget af det, som der er nogen ude i salen her, der kan relatere sig til, at i virkeligheden så er vores produkt ikke super interessant. Det er lidt en hygiejnefaktor, man vælger det af nogle forskellige årsager, men man vælger det ikke, fordi det er noget, man interesserer sig for. Så udfordringen for E.ON var, kan vi aktivere vores brand, kan vi knytte nogle værdier op på vores brand, og kan vi få en skarpere position blandt de svenske energiselskaber ved at aktivere folks interesse for energi på en anden måde. Så det de gjorde i Sverige, det var, at de skabte det, de kalder Sveriges største energieksperiment nogensinde. E.ON udvalgte 10.000 husstande i Sverige, som hver især fik en lille app, som blev knyttet op på deres energimåler. Og tanken var så, at ved at synliggøre, hvor meget energi man gjorde på en anden måde, end bare at gå ud i skabet og åbne lågen og se, at nu kører den der cirkel altså rundt en gang mere. Jeg ved ikke engang selv, hvad det betyder. Jeg kan bare se, at det koster penge hver eneste gang. Hvis man kunne synliggøre det på en lidt tydeligere måde, så kunne det være, at man kunne skabe en større interesse for energiforbrug, og dermed også en større interesse for E.ON som energiselskab, sådan at man ikke bare var den der taglige leverandør, som sendte en regning i e-boks hver tredje måned, og så skulle man jo ikke betale 2.000 kroner igen. Og det her eksperiment med de her 10.000 husstande, det var som sagt en app, som blev knyttet op til ens energimåler. Og i løbet af det her år, som det her eksperiment kørte, der fik de her 10.000 husstande, de fik visualiseret deres energiforbrug på 5 forskellige måder, for ligesom at finde ud af, hvad er det, der rent faktisk virker, og er det nogle forskellige visualiseringsmetoder, der virker på forskellige folk. Til at starte med, så var det sådan lidt bare en pengeregn, så når man logger ind på appen en gang om dagen eller en gang om ugen, så kunne man sådan se, at kronerne lige faldt ned fra skærmen, og så kunne man se, okay, nu har jeg brugt for 37 kroner strøm i dag. Og det var da alt andet lige sådan lidt mere tydeligt, end bare at gå ud og se en eller anden kilowatt-tæller, der spinder rundt. Den anden visualiseringsform var sådan lidt mere legende. Det var sådan et nærmest en computerspilsunivers, hvor man kunne se ens husstand vokse eller falde, og i øvrigt gør det i sådan et nabolag, hvor man så kunne se, hvordan performede man rent energimæssigt i forhold til ens konkurrenter, ens naboer eller andre husstande, der mindede om en selv. Så sådan en ret legende tilgang til at tale om energi på en anden måde. Den tredje måde, det var sådan noget med at have en sur coach, der er skældt ud, hvis man brugte for meget strøm. Så i stedet for at prøve at motivere til at ligesom synliggøre det, så kunne man prøve at gå piskevejen. Og skælde folk ud, det virkede sjovt nok ikke super godt, men det var da om ikke andet en interessant måde at prøve at teste af på. Det, der var interessant, det var, at det, der faktisk virkede bedst, det var, da man genindførte den her Tamagotchi, som der måske nogen, der kan huske fra 90'erne, sådan en lille virtuel kæledyr, som man sådan, alt efter hvor godt man plejer det, så kan det enten gå hen og dø, eller det kan blive sprænglevende og hoppe på trampoliner. Og det er selvfølgelig alt efter, hvor godt man performede rent energimæssigt. Sparede man på energien, så fik ens lille kæledyr mere liv, og brugte man for meget energi i forhold til ens husstand, jamen så gik det hen og slog det her kæledyr ihjel. Det er sådan lidt syret, men det er sådan sat lidt på spidsen i forhold til at få noget fuldstændig uinteressant til at blive, om ikke andet, lidt mere interessant.
Der var selvfølgelig også et website, hvor man så kunne se, hvordan man performede i forhold til andre svenske husstande, og hvordan Sverige som nation rent faktisk kollektivt gik hen og gjorde det. Og det, der er interessant ved den her case, det er, at de her 10.000 husstande i løbet af det her år rent faktisk sænkede deres samlede energiforbrug med 12% i gennemsnit per husstand. Så 12% er alligevel sådan relativt meget, og udelukkende ved at tydeliggøre, hvor meget det koster, at man rent faktisk bruger mere eller mindre strøm. Vi synes, at den her case er sjov, fordi det er jo et spørgsmål om at have et produkt, som der ingen interesserer sig for, og så rent faktisk få det til at skabe nogle forandringer. Så hvis vi sådan går tilbage til vores model, så er den indsigt, som Aaron ligesom har bygget det her på, at hvis man skal skabe adfærdsændringer, og det er måske mere grundlæggende, det handler ikke kun om energi, det handler i virkeligheden for alle jer, der arbejder med sådan langvarige adfærdsændringer i forhold til de produkter og brands, I sidder med, jamen så skal man have et eller andet element af leg, så bliver man nødt til at gøre det sjovt for folk på en anden måde. Så det var ligesom den grundindsigt, som den her aktivering er bygget på. Så er der også noget omkring selve konceptet og eksekveringen, det her med at synliggøre, hvad er det, værdien er for mig som forbruger, som husstand, men hvad er det, værdien er også for mig som land, altså kollektivitet og for naturen. Og så er det selvfølgelig også et spørgsmål om, at Aeon jo også har en upside ved det her, fordi de bliver rent faktisk kendt for noget andet. De får rent faktisk en position som et energiselskab, der går op i både min personlige private økonomi, men også den globale miljødagsorden. Så Aeon får altså også cementeret deres position på den her måde. Og promoveringen er jo også sindssygt vigtig. Nu kan man sige, at det her det er jo et stort eksperiment med 10.000 husstande, men det er selvfølgelig også det, der har været med til at skabe, at den her spredning af aktiveringen og den her omtale, som det trods alt også har fået. Så egentlig på tværs af hele cirklen, der har den her aktivering sådan set været et godt eksempel, synes vi, på noget, som har fået gjort et uinteressant produkt til at blive rent faktisk noget, man involverer sig i. Yes, så skal vi fra energi over til noget helt andet, som jeg i hvert fald synes er noget mere interessant. Jeg er sikker på, at halvdelen herinde er enig med mig. Vi skal snakke L'Oréal og makeup generelt. Man kan sige, at udfordringen for et brand som L'Oréal er, at de befinder sig i en branche, hvor der er rigtig, rigtig stor konkurrence. Og hvor, hvis man går ned i det lokale stormagasin, så er der vanvittigt mange brands, der har hver deres stand. Og mange af os kvinder går nok bare ind og tænker, at jamen, jeg skal bruge mascara, så går man hen og køber det brand, som man altid har købt. Og man prøver nok egentlig ikke nogle af de andre på. Man siger, udfordringen L'Oréal de stod overfor, det er, hvordan de så kan demonstrere, hvordan deres brand skiller sig ud og kan skabe en værdi for forbrugeren i et crowded space, både fysisk, men også overført betydning, altså konkurrencemæssigt. Og hvor at produktkøb det faktisk er betinget af, at forbrugerne de prøver produkterne på, men kvinderne har ikke lyst til at prøve de her produkter, når de står nede i supermarkedet. Jeg tror, I alle sammen kender det. Jeg gør i hvert fald, at det er sådan en lille smule ulækkert, at man står med en læbestift, og vil egentlig gerne se, hvordan ser den ud på, men man vil helst ikke stå og prøve den af test, fordi det er sådan. Og det der med at køre den på hånden, det er bare heller ikke helt det samme, som at se den på. Og derfor ender man med, at så køber man enten det, man plejer, eller så køber man ingenting. Derfor kom L'Oréal på en idé. Konceptet, kan man sige, minder egentlig meget om noget, vi kender fra det er set flere gange, vil jeg sige, men det er ikke eksekveret så godt, som det er med L'Oréal. Vi kender mange af de der modebrands i dag, der har kørsel med et virtuelt prøverum, når man shopper online. Hvor man kan uploade et billede af sig selv, og så kan du se, hvordan den her kjole ser ud for mig, inden man køber den. Det har L'Oréal prøvet at overføre til en applikation, hvor de har lagt alle deres produkter ind, og så giver de simpelthen forbrugeren mulighed for at se, hvordan ser den her farve ud på, inden jeg køber den. Jeg vil ikke fortælle jer helt meget om, hvordan det rent teknisk fungerer, fordi at, I skal næsten se det live, og jeg havde håbet, at Christoffer han lige ville stille sig op og vise, hvordan det fungerer, men det var han ikke frisk på, så nu må I nøjes med en video. There's so much choice, confusion, and anxiety involved in buying cosmetics. People often stay with what they know. In this environment, how do you get people to trial your product? You give them an entirely new way to try on makeup. Oh my god! Oh, it's exciting, isn't it? This is Makeup Genius from L'Oréal Paris, the first mobile app to let you try on makeup using nothing but your phone. Makeup Genius scans your face, and then allows you to select from a huge range of L'Oréal cosmetics. And the result is so realistic, it's like you're actually wearing it. There I am! It's red lipstick! Ooh, I could look like pure reds. Oh, wow! To users, it seems like magic. But the augmented reality behind Makeup Genius was 18 months in the making, incorporating thousands of products and over 100 unique facial expressions. You can try on just an eyeliner or create complete looks. Once you like what you see,
you can save your look and share it with friends. And you can purchase directly from the app. Makeup Genius takes the hassle out of the in-store experience, allowing you to scan products and try them on virtually. The launch of Makeup Genius caused something of a stir. Resulting in over 10 million people downloading it, and so far, they've tried on over 25 million different looks, using over 65 million products. That's 65 million more product trials, worldwide. Makeup Genius, from L'Oréal Paris. I can't stop looking at myself. Yes, det giver forhåbentlig lidt en idé om, hvordan det virker. Vi synes, det er super fedt eksekveret. Og også det der med igen, at det binder op til online-shoppen i Danmark. Altså det er forskelligt fra land til land, men i Danmark har de så et samarbejde med Matas. Så når man finder et produkt, man godt kan lide, man står måske og har prøvet en masse forskellige ting på, og så smider man noget i kurven, og når man så vil tjekke ud, så ryger du direkte på Matas webshop, og så køber du. Så det er jo ret smart. Men der, hvor den her brand-aktivering, det er også super fedt, synes vi, det er det der med, at den bygger på den her indsigt i, at jamen, for at sælge nogle flere produkter, så er vi simpelthen nødt til at få produkt på kunderne til at prøve dem på, men det gør de ikke i butikken. Konceptet er fedt, fordi det netop bygger på den her teknologi, som gør, at købe makeup og teste makeup, det bliver lige pludselig flyttet fra butikssituationen, og så kan man også gøre det derhjemme, hvor kvinderne måske føler sig lidt mere tilpas med at stå og prøve, sig på, prøve tingene på, end de gør foran et spejl nede i butikken. Og så kommer man igen ud og får skabt en relation for andre touchpoint end nede i købssituationen. Der hvor vi synes, at casen den for alvor sådan bliver interessant, og som man måske ikke lige kan se i videoen, det er, når man tænker på det potentiale, der egentlig er i den her teknologi. Man kan sige, at L'Oréal, det næste skridt for dem, det vil være at begynde at bruge det på tværs af brands. Hvis man gør det i en lidt større skala og ser, jamen, hvad er det for nogle andre brands, folk de søger på, hvad er det for nogle produkter generelt, der er trending, og hvordan kan vi så bruge det intelligent i vores produktudvikling og i vores udvikling af sortimentet. En anden ting, som er rigtig interessant ved det her, det er, hvis man i stedet for at henvende applikationen til forbrugerne, så henvender den til salgspersonalet. Fordi i sidste ende, så kan man sige, jamen, ved ikke, nu har jeg selv hentet appen, fordi vi skulle lave det her, og man prøver den en gang, tænker, jamen, det er meget sjovt, men når man har prøvet det, så er det ligesom det. Hvis nu man kan få salgspersonalet nede i stormagasinerne til at stå med den her og bruge den, når de får en kunde ind, der står og vejleder, jamen, så er det der for alvor, vil være mulighed for at bruge det som et salgsværktøj. Godt. Vi har næsten sådan nogle helt stereotypiske kønsroller i dag. Det er altså ikke helt bevidst, men vi går fra makeup til amerikansk fodbold og til Super Bowl. Super Bowl er jo, hvis man spørger amerikanerne, verdens største sportsbegivenhed. Det her billede er fra den seneste i februar, hvor prisen for en tv-reklame havde noget helt nye højder. Sådan et 30 sekunder spot koster nu 30 millioner kroner, altså 1 million kroner i sekundet. Det er en ret stor udfordring. Selv for store amerikanske brands, så er det altså sindssygt mange penge. Så hvad gør man, hvis man er et mindre brand og har lyst til at gøre sig gældende under den her seance, hvor der er så mange amerikanere, som sidder og ser med på fjernsynet? Det var lidt Volvos udfordring, og Volvo kan man godt sige, det er i Danmark selvfølgelig et stort brand, og det er det også i USA. Men i USA har de trods alt et væsentligt mindre budget end mange af de andre bilproducenter. Og så har de samtidig den krølle på halen, at i USA bliver de opfattet lidt som sådan klassens frække dreng. Det er lidt sådan en challenger, som står lidt i kontrast til de der store amerikanske muskelbiler. Så de havde et ønske om at repositionere sig selv på det amerikanske marked i forbindelse med Super Bowl, og så i øvrigt dramatisere den her position som det brand, som ligesom udfordrer alle de andre og udfordrer konventionerne. Og det synes jeg faktisk, det er det, der er værd at tage med i det her lys, fordi medmindre man er klart markedsledende inden for sin branche, så vil det i mange tilfælde være nyttigt at tage sin position som challenger, og så i virkeligheden prøve at dramatisere det og spille lidt på den. Og det, som Volvo gjorde, det var i virkeligheden, at de lavede en ret simpel social media-drevet konkurrence under hashtagget Volvo Contest. Volvo har en indsigt, eller en antagelse i hvert fald om, at i USA, så dem, der køber en Volvo, de er typisk en lidt anden type bilkøber, end hvis man køber en Ford eller en Nissan eller alt muligt andet. Så er man en lidt mere generøs type, hvis man køber en Volvo, fordi det er noget med noget skandinavisk islet, og der er noget personlighed i en Volvo, som der ikke er i de andre biler. Så de lavede en konkurrence på Twitter, hvor man kunne vinde en Volvo, ikke til sig selv, men man kunne vinde en Volvo, hvis man ligesom donerede den til nogen, man kendte, som man synes, der havde fortjent en ny bil.
Og det så sådan ud, at så kunne man på Twitter sådan skrive ind og så sige, at jeg skal have en Volvo til min mand, fordi han er bare helt fantastisk, og hashtag Volvo Contest. Sådan en ret traditionel udnyttelse af social media, der hvor tvistet ligesom kommer ind, og der hvor man ligesom spiller på den her rolle som udfordrer i branchen, det er, at man kunne kun tweete, man kunne kun være med i den her konkurrence, hver eneste gang nogle af de andre bilproducenter indrykkede deres TV-annoncer. Så hver eneste gang, at Lexus brugte 30 millioner på at få folks opmærksomhed, så sad folk i stedet for og tweetede om Volvo. Det betød, at Volvo sådan stjal alt opmærksomheden, så i løbet af de her 4 timer, som Super Bowl varede, så var Volvo klart det bilbrand, som der blev omtalt mest på sociale medier. De fik over 50.000 tweets i løbet af de her 4 timer, og det man kan se, det er, at hver eneste gang, at der kom en bilreklame på fra nogle af konkurrenterne, så sad folk i stedet for og tweetede om Volvo. Det er måske sådan lidt en tilsnitelse at kalde det her brandaktivering, men vi synes alligevel, at det er en interessant case på, at man godt kan gøre noget, der sådan er dramatisk anderledes, og som i virkeligheden er sådan et slap in the face til alle ens konkurrenter, og som i virkeligheden også får cementeret den her position, som vi tør godt gå nogle andre veje, vi tør godt gå imod strømmen, i stedet for at bruge 30 millioner på en tv-reklame, så bruger vi de 30 millioner på at udlade biler til vores kunder og vores potentielle kunder, og så bruger vi jo et mediet, Twitter i det her tilfælde, på en helt anden måde, end man normalt har gjort. Og det er sådan set det, der også er interessant, det her med at sige, at vi bygger videre på den her indsigt om, at vores kunder er generøse nok til ikke at ville konkurrere for deres egen vinding, men til gengæld for at donere en bil til nogle andre, så de er mindre selvoptaget. Det er sådan grundindsigten, som Volvo kører det her på. Og så det her med, at man får den her dramatiske opfattelse af, at Volvo er rent faktisk en challenger, ikke kun i forhold til den måde, konkurrencen er skruet sammen på, men også i forhold til den måde, man bruger mediet på, og den måde, man ligesom udnytter den her situation omkring Super Bowl. Og det er sådan en takeaway, som man også godt kan tage med i alle mulige andre sammenhænge. Og så man selvfølgelig også godt kan skrue ned til et dansk niveau, så det behøves ikke koste hverken 30 eller 5 eller 1 million kroner at have den her tilgang, hvor man prøver at udfordre konventionerne en lille smule. Det, der selvfølgelig var vigtigt her, det var, at det her det skete jo ikke af sig selv. Volvo havde på forhånd allieret sig med en række bloggere og influencers, som ligesom kendte til det her koncept, til den her aktivering, og som derfor sørgede for, at der var opmærksomhed omkring det, inden Super Bowl startede. Og under Super Bowl, der havde man så øvrigt allieret sig med Jimmy Fallon, som promoverede det her budskab og ligesom sørgede for, at der også var noget interesse omkring det. Så det er jo ikke sådan noget, der kan eksistere af sig selv. Det er der ikke noget af det her, der kan. Det bliver nødt til at blive bygget op af noget promovering. Yes, vi fortsætter en lidt med de stereotype kønsroller. Nu skal jeg snakke madlavning. Det ved jeg heller ikke, om det er bevidst. Vi skal snakke Appetina, som er et Arla brand og en af de cases, som vi selv har været inde over. Appetina, jeg ved ikke, om der er så mange af jer, der kender det. Det bliver ikke solgt i Danmark, men det er et hvidost-brand. Med andre ord også feta, mozzarella. Det er solgt rundt omkring i verden. Deres primære markeder i Skandinavien og England, Holland og Polen. Appetina, de finder sig på et marked, kan man sige, fødevarer generelt. Der er forholdsvis mænd. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange brands derude. Og de har alle sammen utrolige lækre hjemmesider, hvor der gerne er en hel masse spændende madopskrifter. Så for Appetina der ligger udfordringen lidt i, hvordan kan man så adskille sig fra alle de her andre fødevarebrands, og når vi snakker digitalt tilstedeværelse, hvad kan vi så gøre, der gør, at vi ikke bare bliver et ud af 100.000 andre opskriftssites. Deres vision var ligesom at gå ind og blive en reel medspiller i køkkenet for de mange madinteresserede mennesker, der er derude. Og ikke bare et brand site. Man kan sige, at indsigten fra Bettinas side var, at der til trods for, at markedet er meget, meget mættet, så var indsigten, at der faktisk er en stigende interesse stadigvæk for madlavning. Og at vi som forbrugere rigtig, rigtig gerne stadigvæk vil snakke med, vi vil gerne dele vores mad på Instagram, og vi vil gerne høre, hvad andre folk laver, når det kommer til mad. Det her, det var sådan deres nye website, det kommer til at se ud, og man kan sige, at ved første øjekast, så ligner det måske hvilket som helst andet opskriftssite, som ligner det, de ikke vil. Men der, hvor det egentlig adskiller sig, det er ved, at byggestenen i det her website, det er samarbejdet med 5 madblogger, som er blevet udpeget fra 5 af de primære markeder, hvor Appetina befinder sig på. Og det er så dem, der leverer alt indhold til sitet. Opskrifter, men også artikler, der egentlig mest af alt minder om noget, der kunne være i et madmagasin. Fordelen ved ligesom at tage sådan 5 madblogger ind, det er igen det her indsigt med, jamen vi vil måske som forbrugere egentlig ikke høre, eller vi er ikke så interesserede i at blive inspireret fra brandsene, vi er ikke interesserede i det her lidt pushy brandkommunikation, hvor vi siger, jamen sådan her bruger du mit produkt. Vi vil hellere snakke om mad med vores venner, med vores kolleger, med madblogger.
Og derfor er fordelen at få nogle andre til det, fordi så er det netop, at man lærer brandet træde lidt i baggrunden, og spiller på de ting, som interesserer sig, hvordan kunne en eller anden, som en jævnaldrende, eller en anden travl mor, eller kærestepar, hvordan ser de på madlavning? Hvordan bruger de det her produkt? Hvad er det, de serverer på en travl mandag aften? En anden fordel er også, at det indhold, man så får, det bliver selvfølgelig lidt mere autentisk, og det bliver lidt mere relevant, end igen, når det er det brandet selv, der har siddet og skrevet det. Det er det lige et eksempel på, hvordan vores norske blogger, den norske blogger, hun ligesom præsenterer noget indhold. Man kan sige, hun har en profilside, der egentlig mest af alt minder om en personlig blog, og hendes indlæg er også skrevet meget personligt. Hun fungerer på en eller anden måde som sådan en personalisering af brandet, der bliver sat noget menneske på, i stedet for bare et logo og et produkt. Og der, hvor til sidst det så også adskiller sig, det er ved, at det indhold, de så leverer, jamen, man kan sige, der er rigtig mange brands i dag, der faktisk har begyndt at samarbejde med blogger, fordi de har fået øjnene op for, at det er en ret god kilde til information for mange af os. Men der, hvor det adskiller sig den måde, som Appetina så gør det på, det er, at det ikke er sponsoreret indlæg, hvor de får et produkt stukket i hånden og siger, nu skal du udarbejde en opskrift med den og den ost. Det er faktisk indlæg, som bloggerne selv udformer, og der er ikke nødvendigvis noget produkt i det. Det handler igen bare om mad, ikke om produktet som sådan. Hvis vi lige skal relatere det til modellen, så kan man sige, at den interessante indsigt her, det er det der med, at trods for en stigende interesse, så er der, trods for en stigende konkurrence, så er der stadigvæk også en stigende interesse, og det handler så om at få leveret det, der er reelt er interesse for, fordi det er ikke mad fra brands, det er mad fra andre forbrugere. Behovet er ikke for den her instruerende snak, der fortæller dig, sådan skal du gøre. Det handler om at blive inspireret og få sat nogle billeder og nogle personlige ord på. Og det, der er fedt ved konceptet og vellykket konceptet, det er så, at brandet det ligesom formår at træde lidt tilbage og give ord til nogle influencers, der ligesom producerer noget content, der er relevant og personligt og autentisk. Godt. Nu har vi haft et par store, kendte FMCG-brands og noget, som er sådan måske klassisk brandaktivering. Nu skal vi til noget helt andet. Vi skal til Norge. Vi har også haft en finger med i den her case. Men vi synes alligevel, den er interessant, fordi det er en brandaktivering for den virksomhed, der hedder Avinor. Der er nok ikke nogen her, der kender det, fordi det er en norsk virksomhed. Problemet er, at der er heller ikke særlig mange nordmænd, der kendte Avinor. Og det er på trods af, at Avinor spiller en ret central rolle i sådan den norske infrastruktur. Avinor er nemlig den virksomhed, som er delvis statsejet, eller helt statsejet, men selvfinansierende, som driver 46 lufthavne i Norge. Så det vil sige, fra nord til syd, i alle små fjordbyer og landsbyer og bjergbyer, der er der en lufthavn, og det er Avinor, der står for at drive de her lufthavne, sørge for, at landingsbanen er ren om vinteren, og kontroltårnet er bemandet, og alt det her, som der nu ligger i, og sørge for, at en lufthavn fungerer, og i virkeligheden er det, der muliggør, at Norge bliver bundet sammen på kryds og tværs. Det er en ret væsentlig rolle sådan for den norske infrastruktur og for den norske selvopfattelse, at man kan rejse fra nord til syd og på kryds af landet. Avinors udfordring det er, at selvom man er en offentlig institution, så har man stadig brug for at være kendt. Man har stadig brug for at sørge for, at der er sådan opmærksomhed omkring det, sørge for, at politikerne bliver ved med at anerkende værdien af det her, sørge for, at deres budgetter ikke bliver skåret, og sørge for, at man ikke skal lukke nogle lufthavne i bund og grund. Så hvordan gør man det? Hvordan aktiverer man sit brand, hvis man i det her tilfælde er en offentlig institution, som har en vigtig rolle, men som ikke har noget kendskab i den almindelige offentlighed? Og det er måske igen også sådan en position, som der er mange, der kan relatere til det her med at sige, men der er ikke nogen, der kender os. Hvordan skal vi komme i gang med det her? Hvad skal vi gøre for ligesom at få vores brand kendt og aktiveret og få folk til at engagere sig med os? Avinor gjorde det, at man lavede et partnerskab med den norske tv-kanal TV2, og man lavede et koncept, et tv-program i virkeligheden, som hed Fly med os, eller Fly med os, som man måske vil sige på norsk, som i bund og grund handlede om, at man hen over 3 uger fløj hen over Norge fra syd til nord, og besøgte alle de her små lufthavne. Og der var en kommentator med i helikopteren, som ligesom fortalte om, hvad det var, man så, og under helikopteren, der var der et kamera, som kunne filme i 360 grader. Det er sådan ret basic. Det, der selvfølgelig var nyt, det var, at man lavede et digitalt islet, hvor man så som forbruger selv kunne gå ind og styre det her kamera, så man kunne selv vælge, hvad for en position eller hvad for en retning er det, man gerne vil se Norge fra, hvad for en vinkel er det, man gerne vil se Norge fra. Der er nogle sindssygt flotte billeder, så vi har lige en kort case-video, som også bare beskriver det her, og som viser den her, det her engagement, som det her skabte
i Norge, hvor det var altså virkelig sådan noget med, at når den her helikopter kom til en lille landsby, så var det altså noget med, at alle folk i den her landsby samlede sig og så cheerede og sagde, her bor vi, og det er det, vi gerne vil vise frem. Det her, det er vores nationalserie. Norway is a long and rugged country, yet you'll find vital communities everywhere, much thanks to the 46 airports operated by Avinor. With a population of only 5 million, many remote airports raises the issue of centralization due to high costs. To continue today's model, Avinor needs popular support. The problem is that most people are unaware of Avinor and its role in society. So we launched the concept Fly With Us, an aerial web experience documenting Norway from above, from airport to airport. Every day for 3 weeks, Avinor's helicopters streamed online film exploring the beauty of Norway's regions and communities. To maximize the effect, we formed a collaboration with Norway's largest commercial TV station. TV 2, nemlig et samarbeid vi har inngått med Avinor, hvor målsetningen, Espen, er å vise Norge fra lufta. Together we launched the most ambitious web TV project in the channel's history. On the campaign site, users could follow the planned route, propose changes and toggle between HD and 360 degree film while listening to local stories. Fly With Us also included daily TV shows, broadcasting from airports along the way. The project was promoted on all TV2's platforms and got coverage in local media nationwide. In social media, thousands of people created their own events, sharing unique experiences from the ground. The campaign led to a massive mobilization of people, promoting their local communities and airports in ways never seen before. Almost 1 million users explored the site. 4.7 million viewers watched the TV shows. With no traditional media budget, the campaign generated over $10 million in earned media. But most importantly, the engagement proved the true value of Norway's airports. Det er klart, det har ikke været nogen billige eksekveringer, det har ikke været nogen billige aktiveringer af det her brand, men jeg synes alligevel, at den er værd at tage med, fordi der er nogle elementer i det her, som man godt kan skalere ned og så bruge, selvom man måske har et mindre budget, end Avinor havde i det her tilfælde. Det, der er interessant her, det er den her grundlæggende indsigt, som er grunden til, at det her det er blevet en succes, tror jeg, det er, at man baserer det på, at nordmænd de er faktisk ret patriotiske, noget mere patriotiske, end vi danskere er, og så elsker de deres natur. Så hvis man ligesom kunne spille videre på det her med nationalfølelsen og naturfølelsen i Norge, så var det ligesom en god grundsten at lægge til en aktivering. Og så den her eksekvering med at sige, at vi har både HD-TV, som filmer de store flotte billeder, og så har vi den her 360-graders video, som gør, at man bliver forvandlet fra at være sådan en klassisk passiv tv-serie, som bare sidder hjemme foran stuen om aftenen med aftenkaffen, ser at man rent faktisk får lyst til at gå ind på den her det her website, og engagere sig og se Norge og rent faktisk gøre noget. Det synes jeg, det er sådan en ret interessant brug af ny teknologi, som forvandler en tv-serie til en engageret serie. Og så selvfølgelig det her partnerskab med Norsk TV2, som jo har været med til at give det opmærksomhed. Og det er jo selvfølgelig ikke alle, der ligesom kan lave et partnerskab med en tv-kanal, men man kan godt tænke over, hvordan det er, at man aktiverer sit brand på en måde, sådan at der rent faktisk er andre, der også har lyst til at få noget ud af det her. Hvordan kan man skabe en aktivering, som er så interessant eller nyskabende, at der er nogle andre medier eller andre partnere, som ligesom vil gå med i det her samarbejde? Og det synes vi, det er en ret væsentlig takeaway for det her. Yes. Skal vi lige lidt ned på jorden, bogstavelig forstand, igen. Den sidste case, vi har valgt at tage med, er egentlig, fordi vi tænker, nu har I set det her, så det kan godt være, mange af jer sidder og tænker, og jamen, Loyal og Volvo og Nike, de har jo... Det er jo kæmpe brains, så selvfølgelig er det nemt for dem at lave noget, der er fedt. Men hvad nu, hvis jeg sidder med et produkt, som ikke har et super stærkt brand i ryggen, eller som måske ikke nødvendigvis egner sig særlig godt til at blive aktiveret digitalt? Der har vi taget 3M med. 3M det er virksomheden bag Post-its, som man kan sige, måske i sig selv ikke er et stærkt brand, men i hvert fald er et meget, meget kendt produkt. Nu sagde du i starten, at energi er nok det mindst engagerende overhovedet. Jeg vil våge den påstand, at Post-its måske er endnu mindre engagerende end energi. Altså man kan sige, at 3M de står over for en udfordring, der hedder, jamen, hvordan kan vi så aktivere det her produkt, når det som udgangspunkt egentlig er ret non-brand, og det også er noget, der er meget, altså det er et fysisk produkt, og det lever på ingen måde digitalt, og måske også lidt troet af, at vi har flyttet mange af vores vaner over digitalt. Man kan sige, de her huskesedler, som Post-it primært bliver brugt til, de er måske erstattet af små reminders i vores telefoner, eller kalender, eller et eller andet. Men
Det, de så valgte at gøre, det var egentlig, jeg tror, I alle sammen kender de her retargeting ads, når man søndag aften har siddet der og kigget på et par sko, man synes er super lækre, så mandag, tirsdag, onsdag, der følger de en, uanset hvad man så klikker ind på i løbet af arbejdsdagen. Det kan selvfølgelig være meget godt, fordi man bliver mindet om, hvor de her sko, dem skal jeg måske købe, og det kan også være lidt irriterende, hvis man egentlig prøver at få dem ud af hovedet, eller man helst ikke vil have i kæresten, eller arbejdsgiveren skal se de her sko, eller hvad det nu kunne være. Men 3M, de har egentlig lavet et koncept, som bygger på den her irritation, der er over de her skide, for at sige det, ikke så pænt, reklamer, som bliver ved med at følge os. Og så har de tænkt, jamen, hvordan kan vi vende det til noget positivt, og kan vi på en eller anden bruge det til at få sat vores produkt i spil. Og det, de egentlig har gjort, det er, at de har brugt teknologien bag det her retargeting til at indsætte nogle tomme post-its som en bannerreklame i siden, hvor forbrugeren så har mulighed for at skrive deres huskesedler digitalt. Det kan fx være, at jeg skal huske, at jeg skal booke en togbillet, en flybillet, hvad ved jeg. Det skriver du så på post-it, og så følger den dig i løbet af et par dage, uanset hvad du klikker ind på. Jeg ved ikke, hvor etisk det er, men smart, det er det i hvert fald, fordi at på den måde, så bliver produktet, som egentlig igen var meget fysisk, det bliver lige pludselig rigtig, rigtig digitalt, og det bliver værdien af det bliver demonstreret på en meget, meget sådan håndgribelig måde. Vi skal relatere det til den der, man siger, indsigten, som er ret genial, det er det der med, jamen, der er noget, der virkelig irriterer os. Kan vi på en eller anden måde få det vendt til noget positivt? Det er de så kombineret med, jamen, igen, vi står over for et produkt, som måske er lidt truet af vores digitale adfærd, den har ændret sig. Kan vi på en eller anden måde flytte det over, så produktet også bliver mere digitalt. Og så man siger, eksekveringen, jamen igen, det bliver synliggjort på en meget elegant måde, og det man egentlig kan se resultaterne nu, det er kun kørt i Rusland, det her lidt som forsøg, så vi kan se, hvordan forbrugerne ligesom reagerede på det. Kun 3% valgte faktisk at klikke de her post-its væk, og det er ikke særlig meget, når man tænker på, hvor mange af os, der måske klikker alle mulige andre bannerreklamer, som popper op væk. Så vellykket, det må man i hvert fald sige. Etisk, det ved jeg ikke. Godt, vi er ved at være med vejs ende. Vi vil gerne lige prøve at samle lidt op her til sidst og komme med nogle afsluttende anbefalinger. Først og fremmest så håber vi, at den her guide til brandaktivering, som vi har vist og gik igennem til at starte med, at den giver mening for jer, og det er noget, som vi måske har mod på at selv arbejde videre med. Der er ikke nogen tvivl om, det giver selvfølgelig rigtig god mening at gå hele vejen igennem det her hjul for at komme frem til den rigtige måde at aktivere sit brand på og få den rigtige målgruppe ud fra de rigtige indsigter osv. Men når vi nu alligevel har brugt den her model undervejs, så er det også tydeligt at se, at nogle af de her eksempler, som vi er kommet med, har været særlig gode inden for nogle af de her områder. Og det er sådan set også en af pointerne, det er, at man behøver ikke være excellent inden for alle de her 6 områder, så længe man har nogle virkelig stærke indsigter eller et virkelig stærkt behov, som man taber ind i, eller man laver en eksekvering, som er helt unik, så kan man altså godt få succes med det her. Så det behøver ikke være så svært, som det overhovedet som det kan være. Så har vi også vist jer den her model for, hvordan det er, vi ser, at man øger sin chance for at have succes med sin brandaktivering. Og det handler selvfølgelig om det her med at sige, hvad er vores udgangspunkt, hvad er vores DNA, hvad er vores position på den ene side, og på den anden side, hvad er det så vores kunder eller potentielle kunder, uanset om det er B2B eller B2C, hvad er det så rent faktisk de går op i, og hvad er det for nogle drømme og ambitioner og behov, som de har, som vi kan møde. Hvis man kan ramme det her sweet spot i midten, så er man rigtig, rigtig godt på vej. Så nogle mere generelle takeaways. Vi tror sådan set på, at de fleste brands har potentiale for at blive aktiveret. Det er klart, at det ikke er alle brands, der kan gøre det. Der kan gøre det i den samme skala, som nogle af de eksempler, vi har set her. Men alle brands har ligesom potentialet, så længe man ligesom husker på, hvad er det for en position, man kommer fra, hvad er det for en modenhed, man har med at arbejde med sit brand. Og det er sådan set ret væsentligt, fordi det er ikke alle brands, det er ikke alle virksomheder, der lige er startet med at arbejde med deres brand, som kan tillade sig de samme ting. Så der er masser af potentiale, så længe man ligesom husker på, hvor det er, man kommer fra. Så har vi forhåbentlig også vist nogle eksempler på, at det handler ikke altid om at være til stede over for kunderne lige præcis i købsøjeblikket. Det handler lige så meget om at inspirere dem, når de sidder hjemme og researcher, eller det handler om at skabe værdi for dem, når de rent faktisk har købt jeres produkt, og de i virkeligheden er i gang med at bruge det. Og det er i virkeligheden måske der, hvor det største behov typisk er hos kunderne, det er, når man ikke adresserer lige præcis købsøjeblikket, men man går ind og udfylder et rum i markedet, enten før eller efter selve købet. Så vi har allerede været inde på det, men det der med at være realistisk, det er selvfølgelig ikke alle, der kan hamle op med Loyal og Nike, men mindre kan også nogle gange gøre det. Der handler det selvfølgelig meget om at tænke budget og timing og kontekst. Timing, nogle gange er det måske det, der gør, at din brandaktivering er vellykket, det er, at man slår til på det rigtige tidspunkt, og at man igen fanger forbrugeren på det rigtige tid og sted.
i sådan en generel konsulent, jamen det kan godt svare sig, som Christoffer var inde på hele starten. Det er bare, altså rigtig mange undersøgelser viser bare, jamen at den tid, du bruger på brandet, det resulterer simpelthen noget værdi direkte på bundlinjen. Så vil vi også gerne komme med en påstand, der hedder, at det er faktisk sværere at få succes med digital brandaktivering, end det var i de gode gamle dage, hvor det handlede om analog brandaktivering. Og det er det selvfølgelig, fordi at konkurrencen er større, forbrugernes tålmodighed er lavere, og i det hele taget er markedet bare meget mere komplekst, når man taler om at aktivere sine brands digitalt. Så det er en svær udfordring, men til gengæld så vil vi også gerne understrege, at vi ser også et meget større potentiale for at aktivere sine brands digitalt ved hjælp af nogle af de her teknologier eller medier eller midler, som vi nu forhåbentlig har vist jer. Hvis man gør det rigtigt, og hvis man rammer et behov, et rigtigt, ægte behov hos ens kunder, så er potentialet altså også rigtig stort for, at man rent faktisk får skabt den her langvarige relation, som er med til at ligesom skabe en relation, som går ud over selve produktkøbet, og som er med til at forstærke brandets levetid. Og det er i virkeligheden det, som er det, vi ser brandingens nye rolle i den her nye dagsorden, som vi lever i. Branding handler ikke om at øge kendskabet til jeres virksomhed, eller jeres brand, eller jeres produkter. Branding handler om at skabe den her langvarige relation, og det er det, som vi ser, der er potentiale med digital branding. Vi har 5 minutter til spørgsmål, hvis der er nogen, der har lyst til at udfordre eller spørge ind til noget. Ja? Men jeg savner lidt, at der er en case, som handler om services. Fordi alle de her har et fysisk produkt, men der kan være, at det kan være lidt nemmere at brande med mand, eller med mand, eller hvor de stadig har brand, men det er faktisk en case, hvor nogle konsulenter af en art, der har været brugt her, og at der er brand, som har en service, det er ikke det. Det er noget, der er rigtig svært at arrangere. Og det tror jeg, du er fuldstændig ret i. Altså, man kan sige, det vi kan se, nogle af de konsulentfirmaer, som vi kigger til, at man kan sige, sådan som Forrester, som vi jo er meget inspireret af, de har jo selvfølgelig deres konsulentydelser, men de har jo så også et helt apparat af content i virkeligheden, som de aktiverer deres brand med. Så når de stiller undersøgelser til rådighed for os og for alle mulige andre, så er det selvfølgelig fordi, at det er en måde at aktivere deres brand på. Det har jo kun til formål at positionere dem som en videnskilde, som gør, at dem vil jeg gerne gå til, næste gang jeg har et stort research-studie, jeg skal have lavet. Så man kan sige, der tror jeg virkelig content og for leadership og white papers og alle de her sådan, grundlæggende content elementer, de spiller en ret stor rolle, hvis man er en konsulentvirksomhed. Der var et spørgsmål mere. Punkt 4 her, jeg ved, at vi startede med at sige, at det er ikke rigtig noget med om, men for eksempel den case, hvor jeg er hurtigt, så er det meget, meget hurtigt. Det er der ikke. Nej, det er der ikke, og vi har faktisk haft en dialog på Forrester, så havde vi en dialog med dem, fordi de har hjulpet L'Oréal ret meget med det her, og sandheden er, at selvom den performer rigtig godt på mange af de her parametre, så er det der noget med, at interessen den falder sådan ret hurtigt, så de har ikke nailet konceptet helt endnu. Det har helt sikkert ramt et behov, men det har ikke været en god nok business case for dem endnu, er faktisk den ærlige sandhed. Men det er rigtigt, det burde være muligt for dem at tracke og sige, nu har vi rent faktisk skabt nogle produkter. Lige præcis. Fordi det var nemlig en af de ting, han nævnte ham fra Forrester, som vi snakkede med, at det der med, at 10 millioner downloads, det lyder rigtig, rigtig flot, men de kunne se, at jeg kan ikke huske præcis, men det er sådan med 8 millioner af de der 10 millioner, de prøver det jo kun én gang. Så kan man sige, hvor stor værdi er der så i det, så de er nødt til på en eller anden måde ligesom at få taget den videre til at få linket den noget tættere til den her købsituation også, ikke? Så det ikke bare bliver sådan en eller anden sjov gimmick, man sidder med derhjemme og siger sådan, ej, se mig, jeg har... Ja. Og det er derfor, man kan sige, for deres vedkommende, så er potentialet netop det her med at lad os vende den om, og så bruge det som en måde at give personalet ude i stormagasinerne noget kontrol, og i virkeligheden give dem en rolle igen, ikke? Fordi som det er tilfældet med mange af de her ting, så er det her med, at kunderne ved godt, hvad det er for et produkt, de gerne vil have, så uanset om du sælger biler eller make-up eller B2B-varer, så er din rolle som salgsperson en helt anden i dag, og der kan sådan et værktøj som det her jo netop være med til at give noget magt tilbage til en sælger eller en konsulent. Andre spørgsmål? Godt. Jamen, tak fordi I kom, og vi håber meget, at I vil udfylde den her evaluering og lægge den ud i receptionen. Og vi bliver selvfølgelig hængende, hvis der er nogen, der har lyst til at diskutere eller stille flere spørgsmål. Tak for nu.